over så til lejligheden. Til lejligheden. Og hun flyver hun med over så? Ja, det går hun til. Hun kommer meget her. Fyldt med støv. Hvordan? En støvet historie. Den er ikke helt færdig hos trykkeren endnu, men den kommer. Ja. Ja. Den handler om mit liv og hvad jeg har bedrevet. Den er på omkring 300 sider, så det er en ordentlig mobbedreng. Med masser af billeder. Og... Men den skulle komme fra trykkeren en gang i næste uge, så skal vi lige finde ud af, hvordan vi får den launchet, som det hedder.